Jeg hedder Mia. Det her, det er min magiske legeplads. Hvordan kommer vi så derhen? På den måde, vi selv vil. Kom med. Halløj. Sød isbjørn. Venner, kan I hjælpe os med at hoppe højt nok til at nå fløde isbjørns hånd? Hop! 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 Ja! Farvel! Nusslinger! Halløj! Ah! Se! Hoppesvampe! Det var sjovt. Skal vi lege igen? Selvfølgelig!